Hej med dig. Jeg fik tilsendt et nyt studie fra nationalnews.com. Den er postet den 5. marts 2019, og det vil jeg gerne dele med jer i dag. Overskriften er: ny undersøgelse finder ud af, at aspartamsydet diæt sodavand forårsager slagtilfælde, risikoen for demensrisiko er eksploderet. Ødelægger aspartam din hjernefunktion? Spørgsmålstegn. Det mest populære, endnu berygtede kunstige sødemiddel på markedet er lige blevet mærket af to højt troværdige videnskabsstudier som værende korreleret med accelereret hjernens aldring. På krogen for at forårsage mindre samlet hjernevolumen er der en mærkbar mindre hippocampus og dårligere hukommelse, var ikke kun aspartam impliceret i videnskabsstudierne, men også almindelig sodavand. De fleste mennesker ved, at sodavand er fyldt med sukker, men vidste nogen, at deres hjerner blev beskadiget, eller kunne de ikke selv se det? Denne mindblowing forskning afslører, at disse sodavand og sodavandsforbrugerne, der kun drikker selv to af disse drikkevarer om dagen, var næsten tre gange så tilbøjelige til at få slagtilfælde og udvikle demens, end folk, der allerede ved bedre og undgår sodavand generelt. Aspartam fremstilles i et laboratorium, der anvender genetisk modificerede bakterier, der forårsager hjerneskade og demens. Amerikanerne forbruger mere end 10 millioner tons sukker hvert år. Millioner af forbrugere mener, at den eneste måde at få deres sødme på uden sukker er at forbruge kunstige sødemidler som aspartam, sukralose og sorbitol. Men der er en skarp pris at betale for al den søde elendighed. Nu viser ny forskning, at fruktose og aspartam er begge sundhedskriminelle, der gør meget mere skade på hjernen, end de hjerneskadede forbrugere nogensinde kan forestille sig. Selvfølgelig er ingen eller to kliniske undersøgelser den værste eller elendige, er konklusionen om disse toksiske produkters virkninger på kroppen og hjernen. Men lad os være ærlige over for os selv. Filtreret vand og økologisk te er sikre end forbrug af drikkevarer, foretaget af virksomheder i laboratorier, der anvender genetisk modificeret majssukker og genetisk modificerede bakterier. Sikkert er CDC ikke interesseret i at beskytte amerikanerne mod sodavand eller diætsodavand, eller de vil træde ind og udføre yderligere videnskabelige studier som disse to. Forfatter af de to videnskabelige undersøgelser af sodavand og light sodavand fandt flere tegn på kognitiv tilbagegang og accelereret hjernens aldring. Forfatteren af de to videnskabelige undersøgelser af sodavand og light sodavand fandt flere tegn på kognitiv tilbagegang og accelereret hjernens aldring. Alle risikofaktorer for Alzheimers sygdom i tidlig stadium. Ved hjælp af MRI-scanninger og kognitiv kognitionstest af 4.000 mennesker, der regelmæssigt drikker sodavand, frugtjuice eller diætsodavand, fandt forskerne disse forbrugere at få mindre hjernevolumen og tre gange højere risiko for at få slagtilfælde og demens. Denne figur omfatter mennesker, der kun drikker en diæt sodavand i 10 år. Sikkert alder, dårlig kostkvalitet og andre faktorer som rygning, faktorer
i disse dyre sundhedsresultater. Imidlertid kan eksisterende forhold ikke helt forklare det nye, chokerende fund vedrørende reduktion af hjernens størrelse og alvorlig forringelse af hukommelse og læring. Forbindelsen mellem diæt sodavand og demens var ikke kendt tidligere. Det er også muligt, at kunstige søde stoffer omdanner tarmbakterier og ændrer hjernens opfattelse af, hvad mad faktisk er sød eller ej. Kroppen kunne blive narret til at indtage, og udnytte kræftfremkaldende materiale, som det ellers ville smide som ubrugeligt. Forbrugerne ville være klogere, bogstaveligt talt, for at undgå sodavand. Diæt sodavand, kunstige sødestoffer og konventionelt sukker. Big Food American. Snyder ofte forbrugerne til at tro, at der kun er to eller tre valg derude, som alle er giftige. Dette kaldes tæt ved valg, altså på engelsk close by choice. Og det er en snigende salgstaktik, der anvendes af marketingsfolk, der er fokuseret på deres virksomheders bundlinje. Skal du drikke almindelig sodavand, diæt sodavand eller sportsdrikke? Hvilken er din favorit? Kendis eller sportshelten, der drikker? Svaret er ingen. Go organic, altså gå økologisk. Kilder omfatter sciencedaily.com. I to sekunder. Kilder er sciencedaily.com og shoke.ahajournals.org og alzheimersanddementia.com. Jeg skal nok linke det ind til jer. Når jeg poster videoen nu her, så skal jeg nok lægge det ind til jer. Det var det nye studie omkring aspartam, syret sodavand, som forbindes med slagtilfælde og demens. Del videoen og følg mig på Twitter, YouTube, Instagram og Facebook under oplysninger om aspartam. Og generelt info omkring, hvor aspartam ellers findes i af produkter, gå ind på aspartam.dk. Der kan du se en oversigt over, hvor det er i. Det er også i ikke light sodavand og light produkter. Det er i mange andre ting også. Hej igen.